Hvad er det for et hold at møde? Hold da op. Hold da op. Netvind. Det er anden kamp. Men jeg forstår det. Jeg tror ikke. Det er bare... Tænkelig at spamme dem hele tiden. Altså jeg ved, han gør det. Jeg ved, han ikke gør det. Men så bare sygt ud. Det kan vi jo. Jeg vil bare lige gøre det. Jeg skal bare lige mute det, så det er fint. Ja, jeg er snak. Vi kan jo alle sammen bare sætte på. Åh, oh, ja, men det er jo mere sådan, at det er sådan. Ja, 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 hun er lidt om. Jeg er kæmpe. Hey. Bange følger du op på udtænkning? Hvordan har du så mange? En lille Bateson. En lille Bateson dobbelt shoutout giveaway. Ui, han pauser mig. Jeg så en quitter. Ja. Hvordan kan du få lige så mange anden gang? Det giver ikke mening. Ej, hvor er det godt lavet. Hej Rule, hej Victor. I var bare så meget den der skulle tysk. Og et eller andet med det gælder, jeg tror sgu det er for være lidt toxic. Men det fanden ikke. Ja, jeg snakker blandt om det. Det er for cringe, man. Kunne det sgu ikke. Eller have pause igen. Ja! Så det var en blæk i 2 dage i træk. Det gjorde jeg sgu. Stunt quitted. Ej, det er også lidt vinkende. Få noget godt i picks. Jeg har ikke pækket nogen Teams DS i hvert fald. Det er ej, hvad? Hvad? Løber bare lige ud. Han lavede ikke engang noget, han løb bare. Han lavede bare forward og tog lige mit del, så du tjent. Ja, det har jeg sgu. Jeg har købt den 94-kristen, men jeg synes ikke, han er så god. Jo. Hvilket? Hvad? Du har en af nogen, du kan. Jeg tror, Bruno er så god. Bruno er så... Altså, det er helt vildt, hvor god Bruno er. Han tager også bare det sygeste løb. Er Bruno bare sådan en hjernedød? Ja, det er. Hvor jeg ser 7? Ja, du kan... Du kan sgu kigge ud på kant, så finder du ham. Ja, ja! Ja, ja, kig op på kat. Ah, bro. Kan I... Nej, kan det be? Ja, yeah, prøv at tænke, han er der. Jeg er så god, man. Det er helt vildt. Skal du ikke have en tog til Chris eller tog til Bobs? Altså, altså ja, altså, det lyder sikkert arrogant, men altså, ja, jeg føler sgu det lidt ligegyldigt, hvem jeg har i angrebet. Altså, hvis jeg har Arthur, så stod jeg
8 eller 7-1 i går. Og altså, der var flere, altså, der, jeg har scoret så mange mål i Black Ops her inden VL. Så altså, jeg synes ikke, der er nogen grund til, at bruge coins på indgreb. Hvad vil du hellere bare have? Altså, en bedst midtbane. Du ved, midtbane, der, yeah. Altså, der kan noget offensivt. Ja, yeah, midtbane er også. Ja. 6-0. Kan du begynde at blive lidt svedig i håndflader, hva'? Nej, se, men det er jo. Men det, ej okay, så kan man ikke have svedig i håndflader jo. Ikke lige med det. Det kan man jo ikke. Det kan man jo ikke. Hvad er det? Du var varm i nat. Det var jeg godt nok. Hold da op, jeg var god. True. Det er lige det. Det er jeg fører 7-0 efter 30, en kunne ellers ikke. Det er så rart. Er det ikke ret sjældent, du kan rage på ting? Jo, det er det virkelig. Så han står og jonglerer, hvad det har, mand. Man kan kun løbe løber, man. Du kan kun løbe lige ud. Ja, løber bare. Det er så meget godt. Åbenbart i hvert fald. Hold op. Ej, det er jo færdigt. Alt kunne du bare lige kigge Beckham ind, eller hvad? Eller... En lille Beckham. En lille Beckham. Jeg vil også godt lide det, at du tager den lige ind, når du skal spille sig også. Er, alt, er der styr på alt? Holdet, der er ikke nogen icons på bænken? Nej, nej, det er der ikke. Tjek bare, så er der bare is igen, Beckham, jeg ved ikke hvad. Bare Dona Lone. Hygger sig bare. Der er Beckham i ligesom icons, som vi brugte. Altså i det der med kodekort. Hvad er det, vel? Nej. Se nu, Bruno. Se nu ham. Bruno. Bruno. Men han er ikke hurtig nok. Nej, nej. Nej. Kan du styre os? Bare ude, tak for. Tak for mig så. Jo. Jeg vil have brugskampade. Altså har du ikke råd til Walker? Er det derfor, du ikke har råd? Ja. Jeg synes... Jeg forstår ikke, hvordan I synes, Walker er så god. Jeg forstår det ikke. Walker er så god, Anders. Han er... Han er lige så god. Nej, han er ikke. Han kan jo ikke takle. Jo, han er. Han kan jo ikke takle. Anders, det kan han godt. Nej, han kan ikke. Det der med, hvis man er med høj bagkæde, så er han god. Sid. Men det er rigtigt, han mangler lidt bud. Ja, han er ikke verdens bedste, men han er sindssygt. Han har jo kun været 75 i den der kæring. Ja. Det er jo Gomes er langt bedre end Walker på CB. Jeg er enig. Det er han, jo han er. Det var mig på en spillestil, hvad man er dårlig til at få. Altså, Walker og Kasper Kjær. KDB han er faktisk... Åh nej, klikker det godt, du simpelthen ikke. Han skyder. Altså, jeg synes KDB er bedre end Hullet. Det er så også de andre. Til Bruno, eller du tæller den til Bruno? Hvad er det, han laver? Han laver det, ja, det er bare case, så kunne jeg tage hele vejen. Ja. Jeg skal sgu ikke prøve Davis på CM overhovedet. Op til Bruno igen. Det går ikke, det der. Så. Nej, Bruno! Bruno har rammet den her i bolden på en afgang. Altså, han får mange chancer lige nu, Bruno. Til at vise, hvad han kan. Så. Yes, Bruno, det er ringe. Det er rigtig ringe, det der. Vent, to timer. Jeg har også Beckham baby, han er godt nok dårlig.
Han kan ikke løbe. Det ender med at score 25 mål på de første to kampe. Hvad skal jeg sige? Altså Bruno er med længder det bedste i hele spillet. Hold kæft hvor er han god. Det er helt vildt. Står det i offside? Og folk græder over, når jeg laver nogle jul eller nogle simuleringer. Yes, man. Det er vildt sygt. Hvad laver han? Hvem jeg snakker med, Blasik, Klinke og Barne. Kom, bang. Det var en god tagning. Mark, thank you for the sub.
Jeg bruger jæger på Ronaldo. Jeg tror, altså, det er den eneste, man skal have på. Jeg tror, det må være... Ah, du er mand nok.